velkommen til Strikker Sluders Pyjamas Edition. Der er ikke nogen grund til den store alarm eller noget, men jeg sidder i min seng i dag. Jeg har det mærkeligt, og jeg ved ikke. Det er som om, at jeg har sådan småskræntet i månedsvis. Og så har jeg det godt, og så har jeg det dårligt, og jeg ved ikke hvad. Og lige i de her dage her. Nej, jeg har det småskidt. Jeg kan ikke forklare, hvorfor. Altså, dem, som har fulgt med længe, I ved jo, at jeg er generelt har det varmt. Jeg har været i overgangsalderen, og decideret hedeture er efterhånden fortid. Men i forgårs begyndte jeg bare at fryse helt åndssvagt. Og jeg plejer bare aldrig at fryse. Det plejer ikke at være mit problem. Så jeg har, da jeg vågnede her til morgen, i går der var jeg min seng hele dagen. Jeg kunne ikke lide at være inde i stuen. Og her til morgen, der bliver jeg bare enig med mig selv, om jeg skulle nødt til at tænde på varmen igen. Fordi altså, det går simpelthen ikke. Det gør jo vildt ondt. Altså hvis man har ondt i knoglerne og i bevægeapparatet, så er kulde bare det værste. Og jeg har også lukket for varmen for et stykke tid siden, fordi generelt fryser jeg jo ikke, når jeg går rundt i huset. Og dørene står jo åben og ind og ud af haven, og er bare helt åndssvagt koldt lige i øjeblikket. Så jeg har tændt for varmen. Jeg sidder med en varm, dejlig striktrøje, hvor der er et ekstra lag, fordi der er den her krave. Det er faktisk ikke engang en trøje, jeg har strikket. Det er en, jeg har arvet, og meningen var egentlig, at den skulle bruges til at klippe i og bruges som fyld til alt muligt andet. Det var ikke meningen, jeg skulle arve den for at gå med den, men jeg synes, den har sådan en skøn pasform, så på et tidspunkt, så skal jeg selv strikke. Den er jo rund. Altså, det er jo sådan en cirkel. På et tidspunkt, så vil jeg selv strikke mig en cirkel, fordi det er simpelthen så skønt med den her kæmpe krave, som man kan trække op i nakken. Ja. Sådan her. Så nu sidder Trunte, hun sidder i sin seng og prøver at holde varmen. Og det er bare sådan, det er. Og det ved vi jo. Her hos mig, der er det everyday life, men I kan da lige se, hvis jeg nu lige vender kameraet om. Ganske hurtigt. Jeg ved ikke, om I kan se det. Kan I se det? Der ligger Herman. Og jeg har noget strikkegarn med. Og det er det, som jeg har bevæbnet mig ved i dag. Så for anden uge i træk, så er der ikke nogen drejebog. Der er ikke nogen noter. Og sidste uge, der sagde jeg, at nu skulle det blive den sidste omgang med mærkelige, tilfældige podcastingsafsnit. Fordi nu skulle der bare styr på tropperne igen, og der var alt var godt. Og nu sidder jeg her. Og jeg ved ikke, hvad det er. Altså, jeg føler mig ikke alvorligt. Jeg er ikke ramt af et eller andet, hvor jeg føler mig syg. Jeg føler mig bare sløj. Synes, jeg har lidt ondt alle vejen. Piu. Så. I dag sidder vi her. Og der sidder vi jo godt. Og meningen er sådan set, at jeg har tænkt mig at slå op, mens jeg sidder og snakker med jer. Herman han er jo herinde. Irma lå her også tidligere på dagen, fordi faktisk er det sådan, at jeg vågnede allerede ved 6:30. Eller ikke allerede, så sent som 6:30. Fordi kattene plejer at vågne væk mig ved 5-tiden i øjeblikket. Men de har lavet mig til at sove til 6:30 i dag. Yay! Og da jeg så har siddet inde i min seng i en times tid, med noget varm kaffe og et par katte og sådan noget, så tænkte jeg, altså det går simpelthen ikke, fordi jeg vidste, jeg manglede faktisk kattemad. Så jeg spænede ud. Så jeg har allerede været ude at købe ind. Jeg har været nede og hente en pakke, der kom til mig, som blev forgæves forsøgt afleveret på min adresse i går. Og der har jeg nok ligget og sovet, da han var her. Men altså, som så meget. Jeg har været ude, og nu er jeg inde igen. Og nu vil jeg slå op til noget, mens vi sidder og snakker. Mens jeg sidder og snakker med Herman, nu hvor Herman ligger her. Han er jo sådan en kat, der skal tages. Der skal lures. Og jeg ved ikke med jeres katte og hunde, men hernede, har vi faktisk allerede længe haft flåter, som er et problem.
Og selvom at de får altså antiflåte dims, så sidder de der alligevel. Og særligt Hermann synes jeg har været hårdt angrebet i år. Men han er ikke sådan lige til at fjerne de der flåter på. Men nu har jeg fået de her. Købt ned på apoteket. Fik et gode råd. Det er ligesom sådan en gaffel nærmest, ikke? Eller sådan en, det er et brækjern. Og det her, det er model small, og så er der også en model large. Det vil sige, man alt efter hvor stor flåterne er, man finder, så gør man simpelthen det, at man kører den her ind hen. Man sørger for, at flåten bliver fanget inde i den her. Så kører man den helt ind, og så kan man simpelthen dreje den sådan her, så flåten den slipper, og så... Og det kan man gøre forholdsvis nemt, hvis man altså har en kat, der fungerer normalt oven i hovedet. Og det gør Herman jo ikke. Han er ligesom sin mor. Ikke helt rundt, ikke helt rigtig i ro. Så han skal lures, han skal tages. Og nu har han lagt sig til at sove med hovedet op mod mig. Nu vil jeg lige se, om jeg kan få den ud. Ja. Jamen, jeg skal da bare lige have fjernet flåten. Ja. Altså, han er jo... Ja. Men du lå jo lige og sov så fint. Ja, det gjorde du. Ja, det gjorde du. Ja. Bom. Det var godt. Du er dygtig. Godt. Så får man nemlig helt det hele med ud. Og i en strikkepodcast, så kan man også få instruktioner i, hvordan man fjerner flåter fra håbløs katte. Bum. Og så har jeg et stykke papir her, som har ligget parat til, hvis nu Herman pludselig skulle komme. Nu pakker jeg det hele ind, og så fortsætter jeg min strikkepodcast. Jeg beklager, men altså... Her i huset, der gælder det om at lure sin kat, når man kan. Godt. Du har lidt sidespring. Ja, så jeg har taget garn med, sådan så jeg vil slå op, fordi jeg er jo i gang med at strikke det her Vertish Unite. Og jeg synes simpelthen, det er så lækkert at strikke, og det er jo ved at lave et puderfarve. Og så pludselig så slog det mig. Altså, det sjove er, at jeg er jo helt vild med blå og hvid. Og det eneste farve, jeg ikke har noget sjal i, det er blå og hvid. For hver gang jeg laver noget, der er blåt og hvidt, så kommer der nogen og vil købe det, eller gerne vil have det. Og så får jeg det væk, eller sælger det, og så har jeg igen ikke noget sjal, der er blåt og hvidt til mig selv. Nu prøver jeg igen. Så jeg har fundet nogle forskellige farver frem, som jeg vil lave, og dem kan I ikke se før til sidst, tror jeg, fordi nu ligger de... Min den her skærm, den er sat fint op på den kasse, hvor strikkegarnet ligger i. Men jeg startede faktisk med at strikke i går. Der nåede jeg så langt her på den første sektion. Og det er alt sammen, jeg havde fundet silkuld og soft wool frem, blå-hvide farver, eller i blå, alle mulige blå nuancer, og så med noget hvidt, og så skulle det have følgetråde i mohair og alpaka, alt efter hvad jeg havde på lager, til farver, der passede til. Men jeg nåede altså ikke længere end sådan, så kunne jeg bare mærke på mig selv. Nej, det var ikke lige det, jeg gad at strikke i dag. Altså det her sjal her, det skulle være det her... Altså det er jo sådan en meget, det er jo ren uld, så det er jo super let og luftigt. Ja, det er anderledes end det plejer. Det må vi tage med her hos mig. Sådan der ser det ud. Men det har jo den her lette, luftige struktur, når man strikker med sådan noget uld. Og jeg kunne bare mærke, at jeg ville have noget, der mindede lidt om det, jeg allerede var i gang med, som jo er lavet af cotton wool. Og... Da cotton wool ikke har så mange forskellige blå farver at vælge med, eller i hvert fald så har jeg ikke på mit lager/garnsamling,
nok cotton wool i så mange farver, som jeg gerne vil have, så var det jo, det slog mig, at jeg jo blandt andet har det her, som jeg har købt. Jeg har vist det før, og jeg kan stadig ikke huske, hvornår fanden det var, jeg købte. Men Cleo, håndfarvet. Spirvip hedder den her. Og det er jo sådan en, den er nærmest sådan en lyseblå, turkis-agtig. I må finde jer i dagens episode, der er farvegengivelsen ikke sådan fuldstændig i top. Men alternativet er, at der ikke kommer nogen podcast fredag morgen. Og jeg er jo efterhånden rigtig godt klar over, at der er mange af jer, som synes, det er skide hyggeligt at vågne fredag morgen. I kalder det jeres fredagsslik, og ved I hvad, så kan jeg simpelthen ikke nå højere i... Altså, hvor stort er det lige at være blevet forfremmet til fredagsslik, og folk de står op og venter. Altså, de står simpelthen op, fordi de og ved, at det er det første, de gør, det er at sende for mig. Så altså, i dag, der ser vi bort fra lysgengivelser og ting og sager. Altså, der kommer jo billeder inde på Instagram med hvor lyset og hvor man kan se tæt på, hvordan det ser ud. Og der har jeg så lavet, jeg tager bare en følgetråd af noget alpaka fra Garnosand. Og så vil jeg egentlig bare se at komme i gang. Fordi lige om lidt, så skal I selvfølgelig se, hvor langt jeg har nået på min puderfarvede udgave. Og jeg er allerede dødvild med det. Altså, jeg synes, det er så fedt at sidde og strikke. Og den her, der starter man jo bare med at slå to masker op, så det gør jeg. Og så kan jeg så fortælle, at jeg jo er, er med på Charlotte K's strikkegruppe, som jo er, hvor der er live hver, eller altså hvor der er undervisning og live hver, eller hver onsdag. Bortset fra, det var der så ikke i går, og det troede jeg, der var. Jeg skal sådan lige ind i den her rytme med, hvornår er det, der er live, og hvornår er det, der bare er, udkommer nye kompendier. Men jeg har meget, meget, altså, nu er det kursus nummer 2, jeg er med på. Og jeg har simpelthen så svært ved at finde ud af, og altså, jeg er klar på, at vi skal mødes om onsdagen og de få undervisning, altså virtuelt. Men jeg kan simpelthen ikke finde ud af det her med at lave de her prøvelapper i ugen imellem, der er live. Så jeg får det ikke gjort. Så jeg simpelthen, nu sidder jeg faktisk og mangler en farve, jeg skal bruge her, for jeg skal lave striber i to farver. Så nu gør jeg alligevel sådan her. Nå, men så kan I jo alligevel se her. Øjeblik. Jeg beklager lige. Nu må jeg lige have det her, så kan I lige se. Sådan der. Kan I se det? Ja, der er min strikkekurv. Nå, det er også lige meget. Jeg skal lige finde det garn frem, jeg skal bruge. Sådan. Dødt. Og nu tabte jeg tråden. Og grunden til, at jeg er sådan lidt, det er fordi mit soveværelse, som jeg sidder i nu, det er simpelthen nok verdens mest deprimerende, dødsyge, uinspirerede, komplet ligegyldige soveværelse. Ja. Og det her, det er den utjekkede måde at filme på, og det er det, I får hos mig. Sådan, så tror jeg, jeg er ved at være der. Så tilbage igen, så fandt jeg lige farve nummer 2. Som der skal stribes i. Og den er sådan vandblå. Og så har jeg noget lyseblåt. Mohair, som så kan bruges som følgetråd. Det var Charlotte K. vi snakkede. Det var Charlotte K. jeg kom til at snakke om. Ja. Så jeg tror, at jeg skal begynde at affinde mig med, at jeg bare ikke er god til at følge kurserne, mens de står på. Altså de strikkeprøver, der er, man skal lave fra uge til uge. Jeg kan ikke rigtig samle mig om det. Det er jo det der er med mit hoved. Men til gengæld, så er jeg stadigvæk super, super glad for at være med og købe mig til de her kurser. Og være deltager på dem, fordi
det er jo til evig arv og eje, og også de videoer, hun laver, og også de der sammenkomster om onsdagen. Nu kan jeg ikke finde midten på det her. Så jeg kan jo altid gå tilbage og se, hvad det er, hun viser på et tidspunkt, der passer mig, og hvor det er, jeg lige skal sidde og bruge det. Og hele det her handler jo måske i virkeligheden om, at jeg har det ligesom, da jeg gik i skole i sin tid, for mange, mange år siden. Jeg har aldrig været en særlig god elev. Jeg fandt sgu midten. Jeg har aldrig været særlig god til at være elev. Og det ved jeg jo i dag, hvorfor. Det vidste jeg jo ikke dengang, jeg gik i skole. Jeg kan fandme ikke samle mig om at sidde og modtage undervisning. Ja, det var, og det kan jeg jo slet ikke i dag. Jeg altid synes, det har været svært. Jeg har nemmere ved at lære ting, når jeg sætter mig ned og gør dem, samtidig med, at nogen viser mig, hvordan jeg skal gøre. Når det er der, jeg er i mit hoved. Jeg ved ikke, om det giver mening, det jeg siger. Men hvis jeg skal gøre noget, som hvor jeg er et andet sted i mit hoved, og det gør det jo selvfølgelig, det giver jo mening. Fordi det kender vi jo alle sammen, hvis man er ukoncentreret. Så lærer man ikke en skid. Og jeg har svært ved at være fokuseret. Så Charlottes kursus kan jeg kun anbefale. Det er stadigvæk hyggeligt og sjovt. Jeg deltager bare, når det er, at mit hoved kan rumme det. Så jeg er ikke i gang med at lave vævestrik endnu, som egentlig er det, vi skulle være i gang med. Til gengæld så er jeg i gang med at slå op til mit tørklæde nummer 2, som skal være stribet, og det, når man sådan lige er helt nystartet, så er det sådan lidt, det er altid en lille smule bøvlet at starte helt nyt. Så det kan jeg sidde og gøre samtidig med at snakke med jer. Jeg har jo ikke haft strikket ret meget, fordi det ved I jo, den der skide skulder. Så det her med at sidde og have en strikkepodcast, hvor man viser alle mulige ting frem, hvad jeg er i gang med, hvad har jeg på, hvor langt er jeg nået siden sidst, det giver jo ikke rigtig mening, når man ikke når nogen vejen, fordi der er alle mulige ting i vejen hele tiden. Men jeg kan godt vise jer en lille smule. Nu kan jeg vise jer, at jeg slår op til mit sjal nummer 2. Og det skal være blåt og hvidt stribet. Jeg kan vise jer en kat, som får fjernet en flåt. Og så kan jeg vise jer, hvor langt jeg er nået. Se, nu fik jeg startet sådan, så nu er der to farver. Så ser vi, hvor langt jeg når at strikke. Jeg skal lige vise jer, hvor langt jeg er nået på det puderfarvede. Der er faktisk nået til sektion 2 jo. Og så har jeg nået at få strikket, lavet en masse knuder i garnet, eller filter, fordi jeg strikker jo med 2 tråde og med 2 forskellige farver som striber, det vil sige i virkeligheden 4 nøgler garn. Og så ved vi jo godt, hvordan det kan ende. Men jeg er nået til, at jeg er i gang med at lave det her sektion 2, som jo er striben. Og som ser sådan her ud. Det er jo det der, at man starter, man tager ud. Og jeg gjorde faktisk det, at jeg vendte det forkert første gang, da jeg samlede de her masker op. Så startede jeg herude. Og det betyder, når man samler op og starter herude, så kommer det, der egentlig skal være vrangsiden, det kommer til at ligge omme på retsiden. Men det betyder også, at de her udtagninger kom til at ligge nede i den anden ende. Og så kan man sige, så kan man bare vende om på det, og hvad ved jeg, nej, det kunne man så ikke, det kan jeg slet ikke finde ud af i mit hoved. Så jeg pillede det op og begyndte forfra, og nu er det rigtigt. Fordi sektion 3, det er jo så her, hvor man samler op i den her spids her. Så man samler op på begge sider og strikker frem og tilbage. Og det er lidt sjovt. Så den sektion 2, den bliver stribet. To. En gammel rosa og en meget lys rosa. Og så er der lidt orange ind imellem. Og jeg havde sådan lige jeg har hele tiden haft meningen med, at var det hele tiden været, haft taget garn fra til, at det skulle være den orange, der var med sammen med det lyserøde. Og da jeg så stod og skulle til at lave stribe, så bliver jeg tvivl. Jeg ved, at man skulle strikke lyserød og lysegul. Og der kastede jeg så lige spørgsmålet ud, og der var der en overvældende flertal for, at det skulle være orange og
Ja, det var den orange, som skal være afvigende fra alt det lyserøde. Så det blev det. Og de fire nøgler, jeg har gang i her. Det er dem her. Og det er, altså lyset er åndet. Lyset er åndet. Men sådan er det. Det ligger, I kan jo se det inde på Instagram. Så de to farver, det er en gammel rosa, og så sådan en helt anderledes gar. Altså det er to vildt forskellige. Sådan der. Så har jeg også glemt, kan jeg se, at tage det med. Men jeg har lavet en efterlysning, og jeg har både lagt farven på Instagram og inde på Facebook, for jeg har, der er en bestemt cotton, det er jo cotton wool, jeg strikker det her i. Og garnudsal, der har jeg haft købt en sådan, den er sådan meget, den er sådan lys koral faktisk. Og den har de ikke mere af på lager. Og jeg har kun en lille smule tilbage fra et nøgle. Og den farve vil jeg bare enormt gerne have med her i. Og der er ikke nok til, at jeg kan bruge den som et element, uden at det vil på et tidspunkt, så vil jeg løbe tør, og så kan jeg ikke gøre en sektion færdig. Så jeg har lavet en efterlysning, hvis der er nogen ude i verden, som tilfældigvis har en koral cotton wool liggende, som de gerne vil sælge til mig. Et nøgle, allerhelst to. Så kan I lige sende mig en besked, fordi det, altså jeg kunne vildt godt tænke mig at få den med ind i en af de andre sektioner. Det her sjal her, det er jo så det, jeg er i gang med at slå op til nu i blåt og hvidt også. Fordi jeg kan vildt godt lide, altså nu det her, det er jo merino, men det har den samme tyngde og dybest set også den samme trådtykkelse som som cotton wool. Og jeg kan mærke, at jeg har brug for at lave sjæl, som er sådan lidt mere tungt og hyggeagtigt. Jeg har masser af lette uldsjæler. Nu skulle det være noget, der var lidt tungere. Og her om sommeren, der er det dejligt med det der cotton wool. Så det er det, jeg er i gang med nu. Så har jeg jo den her forbandede, ej det må man ikke sige, fordi det er det jo ikke. Men jeg er jo i gang med at strikke også min pulverfarvede tempelblomst poncho. Og den er jeg heller ikke nået videre med, men det er simpelthen fordi det er så tykke pinde, at jeg kan bare ikke holde ud. Jeg får simpelthen, altså, det gik jo godt. Jeg har jo genoptaget min strik. Jeg kan jo strikke igen. Hurra, alt er godt, og jeg er glad. Problemet er bare, jeg skal lige holde fast i de tråde, jeg har her. Problemet er bare, at jeg har jo haft brugt noget tid ude i min have. Fordi der er jo ting, der skal gøres om foråret, og det, jeg har været så forsigtig, og jeg træner med min elastik, men alligevel, så har det været gået lidt galt. Så jeg har simpelthen haft så ondt. Og I kender det her punkt lige her oppe bag øret. Jeg kan faktisk næsten ikke holde ud at have briller på, når jeg har været vågen nogle timer. Så er jeg nærmest nødt til at sidde uden briller, og så kan jeg ikke se en skid, for jeg kan simpelthen ikke holde ud at have brillerne på. De trykker mig bag øret, og det gør. Nu sidder jeg og strikker forkert, fordi jeg snakker. Det gør simpelthen så ondt. Så derfor så, og det er faktisk også lidt derfor, jeg sidder herinde i min seng, fordi herinde, der sidder jeg behageligt. Jeg er støttet godt op i ryggen. Og jeg har sådan en pude, som er under min knæ, som er trukket op, sådan så jeg ikke glider ned i min seng, fordi det er i virkeligheden, er min seng ikke bygget til at sidde i lang tid ad gangen. Og mit soveværelse, det kunne godt, altså, jeg har i al den tid, jeg har boet her, har jeg faktisk ikke haft brugt mit soveværelse til andet end at sove i. Så det her med, at jeg pludselig sidder i min seng og ser film eller streamer på min iPad og strikker og sådan noget, det var noget, jeg begyndte på sidste uge. Jeg har ikke haft gjort det før, fordi det er røvsygt soveværelse. Det er ikke sådan en soveværelse, man har lyst til at være i. Det ruder, og det er meget, meget lille, og mit tøj ligger sådan lidt i bunker, og
Det er en smal seng, og bla bla bla. Men jeg har bare kunne mærke, at jeg havde brug for at sidde i min seng. Lige pludselig. Fordi når man ikke kan holde ud at sidde i sine møbler. Og nu, hvor jeg har prøvet at sidde her i efterhånden i en uges tid, hver aften, inden jeg skulle sove. Og nu også i går i dagtimerne. Jeg skal simpelthen have indrettet mig en ekstra plads, hvor jeg kan være herinde. Så nu skal der inde i soveværelset her, nu skal der ryddes op. Og der skal smides ud, fordi der er, altså jeg har nogle kurve stående med noget undertøj i, som jeg kunne passe for en mange år siden, som jeg ikke kan passe. Og jeg har bare aldrig fået ryddet op i de kurve. Altså det er sådan noget, der bliver prioriteret ned. Så nu skal der lige laves en grov sortering, og så skal der gøres en lille smule hyggeligere. Og så kan jeg bruge mit soveværelse også som opholdssted, fordi det er jo fjollet, når nu man sidder bedre i de perioder, hvor der er et eller andet sted i gulvet. Jeg har også besluttet, egentlig var det jo meningen, jeg sad jo søndags, og ville, og havde fundet garn frem, fordi nu ville jeg give mig selv noget mere garn i det her støtte de små. Og så var det, jeg kom i tanke om, det skrev jeg også om forleden dag, så var det, jeg kom i tanke om for helvede. Sidste år, der besluttede jeg mig for, at jeg, nu kunne det simpelthen ikke nytte noget. Jeg køber sommersandaler, sådan noget klipklapper og ting og sager, og de holder en sæson, og så er de slidt op. Men så har jeg så også nogle almindelige gode, små, grimme, men praktiske og sunde sko til om sommeren. Og dem, jeg har, jeg kan bedst lide dem, der er fra Scholl. Jeg er ikke så vild med Birkenstock. Nu har jeg efterhånden gået rundt i de samme. Jeg tror, det er 4 år. Det er 4 år. Og de er slidt skæve og alt muligt. Og så får man jo, det hjælper jo heller ikke. Så får man stadigvæk ondt i ryggen og i knæene, når man går rundt i sko, der er jogget skæve. Så i stedet for at købe og snolle garn og være ufornuftig, så har jeg købt mig et par nye sommersandaler. Så det vil sige, at ugens indkøb ikke består af noget, der er sjovt. Og hvem skulle nu have troet, altså da jeg var ung, hvem skulle nu have troet, at jeg ville nå til et punkt i mit liv, hvor sko ikke var topprioritet, hvor det bare er et nødvendigt onde, der skal overstås, fordi der er noget, der er sjovere, og hvor man hellere vil bruge penge på at købe garn, end at købe nye sko. Så som 20-årig, 30-årig, jeg ville have forsvoret, at sko ville ryge ned på ranglisten i forhold til, hvad man vil bruge sine penge på. Men det er simpelthen der, jeg er nået til. Det er helt vildt. Nu skal I se lige om lidt, nu har jeg strikket nogle pinde, og man skal tage ud på hver fjerde pind, og det er meget nemt, så nu hvor jeg fordi jeg laver striber med en i en rille. Jeg skifter farve for hver rille, så er det på de hvide striber jeg skal tage ud, og de blå striber skal bare strikkes. Og det her, det er så den lille. En lille forsigtig start. Og jeg er sikker på, at det nok skal blive dødelækkert. Fordi der kommer jo også ensfarvede filter. Det ved jer, der har strikket det jo. Altså, det er jo op til en selv, om man så vil give stjerner, eller prikker, eller blomster, eller hvad fanden man vil. Det er jo felternes opdeling, der ligesom er, der er fidusen med det sjal. Og det puderfarvet, der er den her første sektion, det er jo en ensfarvet sektion, der er strikket. Nu vil jeg prøve at lave den stribe, og det gør jeg med de her to her. Og så kan jeg lige lynhurtigt sige, at jeg jo smed en havevandring ud den anden dag. Og det er ikke en havevandring, jeg plejer jo at lave havevandringer, der sådan tager en lille halv time. Det her, det var mere sådan spontant, fordi jeg pludselig fik lyst til lige at tale lidt om de her roser, som er syge, jeg har i min have. Og det her, det bliver nok det korteste afsnit, jeg nogensinde har lavet. Men jeg har lavet et lille afsnit til jer. Jeg har talt lidt om, hvad jeg har lavet, og hvad jeg har gang i. Men mere kan jeg ikke, fordi jeg er ikke på toppen. Jeg vil bare ønske jer en rigtig god weekend.
Og så vil jeg glæde mig til, at jeg måske har det lidt bedre i næste uge. Og ikke har så skide ondt. Fordi det er egentlig det, der er det springende på. Jeg vil fortsætte min dag med at sidde her bare nu og glo. Der er kommet nyt. Nej, jeg skal da forresten huske at sige til jer, at den her gruppe inde på Facebook, med, der hedder Strikkepodcasts, hvor der er ramset op efterhånden alle de forskellige. Altså, den gruppe er jo lynhurtigt vokset så fint stor, og der er rigtig mange gode forslag til, hvad man kan underholde sig med. Så hvis ikke I kender gruppen, så gå ind og meld jer ind, fordi der er hele tiden nogen, der er lidt anmeldelser af de forskellige podcast, og der er omtaler af dem, der laver podcastene, ikke kun indholdet, men og så er der hele tiden opdateringer af de nyeste afsnit for de forskellige og sådan noget, så det er en god, det er en super, super god gruppe. Og når det her afsnit det udkommer fredag morgen, så er det klart, så kommer der lige en opdatering ind i gruppen også om, at nu er der kommet. Men altså, jeg vil tro, det er et af de korteste afsnit, jeg nogensinde har lavet, og sådan er det i dag. Jeg kan ikke mere. Men der er der lidt til morgenkaffen. Og så, jeg må sige det sådan, altså selvfølgelig er det ikke udevejr, men det er endelig regnvejr, og det er haven meget, meget glad for. Så om ikke andet, så bliver det godt vejr, godt strikkevejr i weekenden. Så der er basis for at glo dejlige podcasts og gode tv-serier, og få strikket noget. Og så lave nogle øvelser, hvis man har... Nå, det var det, jeg ville sige før, det glemte jeg lige. Jeg har taget den beslutning, at det næste, jeg skal investere i og bruge lommepenge på i forhold til støtte de små og strik, det er, at jeg skal have købt den her strikkebog, der hedder Stræk og Strik. Fordi jeg laver øvelser og sådan noget, men jeg er lidt træt af at døje med ondt, og det kan godt betale sig at have en bog, hvor der er nogle øvelser i, hvor man kan forebygge smerterne. Charlotte K. har vist også inde på sin YouTube-kanal. Jeg kan ikke huske, om hun har skrevet om det på bloggen, eller om hun taler om det live, eller sådan som, ja, på en vlog. Men hun har også noget med noget strikkeøvelser. Strikkegymnastik. Så, ja. Kan I have det? Vi ses igen om en uge. Forhåbentlig sidder jeg inde på min plads igen. Fordi det er efterhånden et stykke tid siden, jeg har gjort det. Hej hej.